Hej, jeg hedder Gummiged, og nu er det hvad? Nå, men hvad jeg rigtig her, det er helt genialt. Og det der er det næste episode, det er sådan mig hjem. Jeg prøver lige at have tænkt pause i 6 timer. Ja, næste episode. Nu kan jeg godt huske, jeg hed Gummiged. Jeg glemte det bare lige. Jamen, hvad hedder jeg jo nu? Gummiged. Jeg kan godt lide. Du skulle ikke med i videoen. Altså. Skal vi gøre her en vold finde is? Var der nogen, der har is? Er der egentlig is, det du vil have? Ja. Yeah. Nå. Hvad? Okay, så kører vi bare lige op og vender. Så ja? Ja, men jeg var kørt for langt, jeg kører bare lige op og vender. Ja. Nej, hvad skete der? Nej. Nå, jeg tager lige en lille hendur. 6 timer senere. Nå, lige om lidt den der episode her er færdig. Men nu var altså kun 3 minutter. Eller, nu bare sekunder. Jeg ser nogle dinosaurer her. Eller, ja. Sådan der, min kamera var gået ud. Ja, der var det siger de nu, Rema 1000. Hej, jeg er blevet stor. Nej, det er bare mig. Så må jeg finde en lille ice. Okay, vi ses i næste episode.